Min far, han sagde altid om Stubbekøbing, det er Danmarks røvhul derude. Da jeg kom til byen i 1978, der var der jo liv i alle forretninger. Nu har vi en pengeautomat, så lang tid det var. Og nede på havnen, der står silokomplekset bare forfalder. De sidste 5 år, der har vi jo faktisk arbejdet på, hvordan vi fik revet siloen ned, sådan så at vi kunne gøre noget nyt i samarbejde med borgerne i Stubbekøbing. Der er nogen, der synes, at sådan noget det er kønt, ikke? Jeg gør det ikke. Det er jo en holdningssag, om man synes, det er kønt. Jeg kender der mange mennesker, der ikke er særlig kønt, men er meget charmerende alligevel. Og det er flot. Og hvad sker der så? Så bliver der banket på vores dør fra nogle kreative mennesker med Jan Vog i spidsen, der siger, hvad de her bygninger, de kan der noget. Kan de ikke det? Der er nok nogen, som ikke ved, hvem Jan Vog er. Men det gør de til gengæld ude i den store verden. Folk er både stolte af Stubbekøbing, men der er også nogen, der sådan, tænker, at hvis det står i Stubbekøbing, så er det nok noget lort. Det var da godt nok noget af en opstavling, den der. Kom med en motorsav, så laver vi en brændestang. Lige nu arbejder vi på en rejse op i siloen, og den ender selvfølgelig med kulminationen af panoramavyet over Stubbekøbing. Vi har forelsket os i deres idé, så nu skal den der silo altså ikke rives ned alligevel. Ja, det er så det første, jeg ser, når jeg stopper om morgenen. Det er den hæslighed der. Det er jo dog lort dernede. Ikke? Altså, der er sgu da mange idéer og visioner, der kan hjælpe området til at leve. Deres kommunikation er elendig. At Stubbekøbing har sovet en tornerosesøvn, og at nu kommer I ligesom og vækker os. Hvad laver vi? Vi fortæller om Jan Vog. Ham kunstneren, der hedder Jan Vog. Det kan godt være, at man er verdensberømt i New York, men hvis det ikke er det i Stubbekøbing, så sker der ikke så meget. Hej du gamle fiskerby, du skal også have en sang, der er ny. Byen ved det smukke sund, du er en perle, et rigtigt fund.